Regium. Det er nu på tide, at jeg skal bede den nye skolechef om at træde frem. Du er en tålmodig mand. Men du skal helt ind til Rigshospitalet for at finde ham. Han synes under bordet. Kære skolechef, det er mig en stor ære som garnisonskommandant at overdrage dem kommandoen over Landkadetakademiet. Må det blive riget til gavn, og må jeg minde dem om, at Landkadetakademiet kun er til låns. Hermed lukker garnisonen for i år. Alexander, jeg tror, der er mere, der skal sige. Fortsæt!